bobler. Ved de store bakker og den grønne skov har teletoppierne det rigtig sjov. En, to, to, tre, fire. Tinky Winky, Winky. Dipsy, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, see, hi, hi, Store Hvor er teletoppierne henne? Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Dipsy, see. Hi. Til boblefest. Er du klar? Oj, wow. Oj. Oj. Åh. Vi får alle sammen lov til at prøve en kæmpe boble. Igen. Hej.
til boblefest. Vi får alle sammen lov til at prøve. En dag i Teletoppiland var det tid til at lave toppijordbæris. Toppijordbæris turen skulle til at begynde. Teletoppi er i parade. Så blev lyset slukket. Og så blev lyset tændt. Og turen stoppede. Toppijordbæristuren var slut. Toppijordbærismaskinen havde lavet en masse toppijordbæris. Og masser af toppijordbærisbobler. Teletoppierne var blevet meget beskidte. Nu rengjorde dem alle sammen. Tak, Nunu. Mange tak, Nunu. Nu skulle alle tumletoppierne i seng. Sengetid, Dada. Sengetid, Ombipombi. Sengetid, bare. Sengetid, penge. Tumletoppierne lægger sig til at sove. Sengetid for tumletoppierne. Shh. Tumletoppierne er faldet i søvn. Teletoppierne elsker tumletoppierne. Teletoppierne elsker bobler. Teletoppierne elsker bobler.
Og teletoppierne elsker hinanden meget højt. Stort kram. Stort kram. Det var et meget beskidt kram. Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Nej. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel. Nej. Farvel, Teletoppier. Nu går dagen snart på hel, og Teletoppierne siger farvel. Farvel. Farvel.